Det her er ofte transportmidlet til ferierejsen, og det her er som regel transportmidlet til den sidste rejse. Både når du sidder i flyet og når du ligger i kisten, er der rigtig gode chancer for, at du bliver snydt. God aften og velkommen til et program om urimelig forskelsbehandling i døden og i luften. Ja, den prisen, jeg giver dig, det er det ældste prisen. Kontant skjulte kameraer afslører, at flere rejsebureauer og flyselskaber opererer med to forskellige billetpriser. En etnisk pris og en pris for alle andre. For eksempel er der hos Thai Travel en rabat på 1000 kroner til indfødte thaier, og det er simpelthen forbudt. Det er diskrimination lige ud af landevejen. Da klokken faldt i slag nytårsaften, tog vi også hul på et nyt skatteår, både for de levende og for de døde. Og hvis man dør her i 2006, er både datoen og hvor meget man nåede at tjene helt afgørende for, om ens efterladte får en check eller en regning fra skattefar. Det er jo helt ud i hampen. Og det er, altså man har lavet en beskatning, hvor der sådan er en slags omvendt Robin Hood-effekt i den. Den omvendte Robin Hood består i, at den, der har tjent meget, udløser en check til sine arvinger, mens den almindelige lønmodtager risikerer at efterlade en regning til sine arvinger. Der er mere om det urimelige og lotteriagtige slutspil senere i programmet. Først tager vi billetten på en helt anden måde. Her er to flybilletter. Destinationen er den samme, rejsetidspunktet er det samme, og begge to er på almindelig turistklasse. Men alligevel har den ene kostet mere end den anden, og det er der en god, men ikke særlig køn forklaring på. For nylig fik vi et tip om, at man visse steder kan få etnisk rabat på en flyrejse. Et tip, som vi synes, det var værd at undersøge nærmere. Kontants medarbejder er udstyret med et skjult kamera og på vej ind til rejsebyrået Thai Travel i København. Nu vil vi forsøge at købe flybilletter til såkaldt etnisk pris. Kontants medarbejder er ikke fra Thailand, men vi fortæller nu indehaveren af rejsebyrået, at vi skal ud og rejse sammen med vores stedmor, der oprindeligt er thai. Og så vil vi jo naturligvis gerne spare nogle penge, så vi beder om den etniske pris. Men det er også noget med, at man kunne spare lidt ekstra, hvis man var thai. Altså sådan, at vi kunne spare lidt på hele turen. Kan det passe? Man får lidt billigere billet. Jamen, det er det. Hvis man er thai? Ja. Okay. Og din stedmor er thai. Ja, hun er med thai. Så. Ja. Hvor meget sparer man? Cirka 1000 kroner. Vi får nu oplyst en særlig etnisk pris, der lyder på... For det koster, det vil komme ud, der koster sådan her. Okay. 7.960. Altså 7.960 kroner for en returbillet i højsæsonen. Samme billet, fortæller hun os, koster 8.960 for ikke-thaier, altså en besparelse på præcis 1000 kroner. Og det gælder endda også for os, når vi rejser sammen med en thai. Den prisen, jeg giver dig, det er det ældste prisen. Nå, okay, så vi får begge to for hvad? Ja, det er den prisen for begge to, altså. Okay. Det er okay, men jeg er jo ikke thai. Nej, men når I rejser sammen, okay. Så får du da også det samme prisen sammen i stedet med. Og hvis det er, man rejser, og det er ikke dansk og uden, altså det, så er det ikke den prisen. Det er langt fra kun kontant, der er interesseret i en rejse til Thailand. Ferieparadiset er et umådeligt populært rejsemål i disse måneder, hvor der er højsæson. Ifølge et skøn fra rejsebranchen trodsede omkring 100.000 danskere i 2005 tsunamiens efterdønninger og holdt ferie i Thailand. En stor del af de turister er fløjet med Thai Airways, som er et af verdens største flyselskaber. Thai Airways flyver oftere end noget andet flyselskab mellem Skandinavien og Thailand. Og nu får vi interessante oplysninger om netop flyselskabet Thai Airways. Er det jer eller Thai Airways, der giver rabatten? Eller det er kun her, hvor man kan få det? Det er Thai, altså ude af Thai, hvor vi har aftalt til Thailand og andre lovlige rabatten. Det er altså ifølge rejsebureauet Thai Airways, der giver rabatten i samarbejde med rejsebureauet Thai Travel. Vi viser optagelserne til Niels Erik Hansen, der er centerleder i Dokumentations- og Rådgivningscenteret om Racediskrimination, DRC. Han er ikke i tvivl om, at de etniske priser er direkte ulovlige. Det er diskrimination lige ud af landevejen. Ifølge loven om forbud mod forskelsbehandling er det forbudt for en virksomhed at forskelsbehandle kunder på grund af race, hudfarve eller national eller etnisk oprindelse. Straffen er en bøde eller i værste fald fængsel indtil 6 måneder.
Efter at have set optagelserne, vil Niels Erik Hansen og DRC nu melde både Thai Airways og Thai Travel til politiet. Umiddelbart så er det en politisag. Det er en overtrædelse af lov om forbud mod forskelsbehandling på en race. Så der indgiver vi en anmeldelse. Det er jo mange mennesker, der bliver ramt af det her. Alle, der ikke er Thai, kommer til at betale 1000 kroner for meget. Hos Thai Travel ønsker man ikke at medvirke i denne udsendelse. Men i telefonen afviser indehaver Pan Namratana al snak om forskelsbehandling af kunderne og siger, at de slet ikke har nogen etniske priser. Altså en noget anden forklaring, end hun selv gav tidligere til Kontants skjulte kamera. Husk, når du går ind til bagud, lukker billetter. Ja. Du skal huske at sige til os, at du rejser sammen med din stedmor, vi er Thai. Thai Airways har ikke ønsket at kommentere Kontants afsløring, hverken her i studiet eller til vores kamera. Men den danske salgsdirektør Flemming Sonne bekræfter, at selskabet gennem Thai Travel giver rabat til indfødte thaier og deres pårørende. Flemming Sonne bryder sig ikke om udtrykket etniske priser, men mener på den anden side ikke, at Thai Airways bryder loven ved at operere med, nå ja, etniske priser. Nu er der jo ikke så lidt forskel på en beskeden billig blomst som den her, og så en flybillet til mange tusind kroner, men man kan faktisk forskelsbehandle med begge dele. Hvordan reagerer danskerne egentlig, hvis prisen pludselig bliver sat efter, hvor man kommer fra? Det finder vi ud af ved hjælp af en vognfuld blomster. Billige blomster, billige blomster, kun 10 kroner, etniske jøder, halv pris. Fantastisk tilbud til etniske jøder. Vi vælger altså at give en særlig rabat til etniske jøder. I første omgang skjuler vi vores to kameraer for at få folks umiddelbare reaktion. Er du fra Jylland? Ja, det kan man godt sige. Jeg har været feriebarn siden jeg var 10 år. Så står det i orden, at jøder får rabat? Ja, de må jo undvære så meget, som vi har her i København. Hvad synes du om, vi giver rabat? Det er forholdsvis diskriminerende, hvis man nu ikke er fra Jylland. Det kongelige teater og, ja, og alt det, vi har her, det er vi jo med til at betale til. Så jeg er jo glad, fordi jeg er halv jyder, og I skal godt lide mig fandme. Jeg synes, jeg måske ikke er helt fair. Du synes egentlig, det er okay, at jyder får det lidt billigere? Ja, det gør der ikke noget. Det har de jo fået hele livet. De har jo aldrig betalt skat, vel? Billige blomster, billige blomster. Der er delte meninger om Kontants rabat til etniske jyder, men grundlæggende mener de fleste, at det er et forkert princip. Men hvordan lyder svaret, hvis vi spørger om etnisk rabat på flybilletter? Det vender vi tilbage til. Først gælder det et andet flyselskab, der i samarbejde med et rejsebureau også giver rabat til bestemte nationaliteter. Velkommen til Kenya Airways. Vent venligst et øjeblik. Vi fortæller Kenya Airways, at vi skal til Nairobi i slutningen af januar sammen med en kenyansk kammerat. Han har hørt noget om, at man kan få en speciel rabat, hvis man er fra Kenya. Ja, det kan man jo til sig selv, men ikke til dig. Rabatten gælder altså ikke for os, men kun for vores kenyanske ven. Han kan få, men der skal han ringe en speciel nummer. Han skal ringe på en byrå, der hedder Rejsehuset. Rejsehuset? For de har været specielle etniske billetter. Vi får samtidig at vide, at de såkaldte etniske billetter også gælder somalier. Det gælder både kenyanere og somalier. Ja. Vi spørger nu, hvor meget rabat vores ven fra Kenya skal regne med at få. 10% eller 20% eller? Nej, det er nok mere mellem 5 og 10. Mellem 5 og 10%? Ja. Jeg undrer mig lidt, altså må man egentlig det, eller hvad? Er det lovligt? Ja, det kan man jo altid frage sig. På Kenya Airways anbefaling ringer vi nu til rejsehuset, hvor vores ven altså skulle kunne få en speciel favorabel etnisk billet. Sagen er, at jeg står og skal sammen med en ven. Han er kenyaner. Vi skal til Nairobi. Okay, hvornår? Her i januar. I januar? Rejsehuset er et norsk rejsebureau, der også har kontor i Danmark. Vi spørger, hvor meget en returbillet koster. Nu etnisk priser, vi snakker om, ikke også? Jo, det er etniske priser. Ja, det er det kun til kenyaner, altså. Ja. Ikke til danskerne eller andre, ikke også? Nej. Men nu er du rejser med en kenyaner, ikke også? Ja. Altså, det tilhører samme booking og samme date, nu og hjem. Ja. Derfor har du fået rabatten med sammen med ham, ikke også? Hvor meget er rabatten på, siger du? Det er 6.700, det er almindelig pris. Men du får 6.300. Så det er en rabat på 400 kroner? 500 kroner, cirka. 400-500 kroner, ja. Vi får altså overraskende også en rabat på 400-500 kroner, når vi rejser sammen med en kenyaner.
Desuden får vi senere i samtalen bekræftet, at den særlige rabat også gælder somaliere. Vi spørger, hvem det egentlig er, der giver rabatten. Rejsebyrået eller flyselskabet? Det er Kenya Airways. Det er Kenya Airways, der giver rabatten. Ja, altså, fordi vi har nogle aftale med Kenya Airways, ikke også? Ja. En speciel deal, kan man sige. Ligesom med Thai Airways er det altså flyselskabet, i det her tilfælde Kenya Airways, der giver den etniske rabat. Vi afspiller de skjulte telefonoptagelser fra lederen af Dokumentations- og Rådgivningscenteret om Racediskrimination, DRC. Jamen det er jo fuldstændig det samme. Der er også tale om en ulovlig rabat. Hverken Kenya Airways eller Rejsehuset ønsker at stille op til et interview på kamera. Men efter at være gjort bekendt med kontant skjulte optagelser, må både flyselskabet og rejsebureauet indrømme, at de opererer med etniske priser. Det er forholdsvis sjældent, at loven om forbud mod forskelsbehandling bliver brugt. Især én sag skabte opmærksomhed både i Danmark og udlandet. Nemlig sagen om en pizzeria-ejer kaldet Pizza Åge, som nægtede at servere for tyskere og franskmænd, fordi Tyskland og Frankrig ikke støttede USA under Irak-krigen. Konkret i den sag, der var vi meget pikeret over, at politiet i Esbjerg stod og sagde, at det måtte Pizza Åge selv bestemme, hvem han ville lukke ind. Og der har man jo ligesom åbnet sluserne for, at man kan udpege nogle bestemte grupper og sige, at de må ikke komme der, og det skal han bare selv bestemme. Og der var vi simpelthen nødt til at rette henvendelse til dem og fortælle dem, hvad lovgivningen siger, og han blev så efterfølgende dømt. Pizza Åge fik i landsretten en bøde på 5.000 kroner, men valgte i stedet 8 dages fængsel. Jamen, altså, jeg havde regnet med at blive dømt. Det er ikke retfærdigt, men jeg havde regnet med det. Men ifølge DRC var dommen retfærdig, og Pizza Åge havde lige så let ret til at forskelsbehandle sine kunder som flyselskaber eller rejsebyråer. Ej, var der noget med en billig blomst? Vi skal tilbage til Kontants blomsterbod, og nu fortæller vi vores kunder, at de bliver filmet. Vi spørger, hvad de synes om etnisk rabat på flybilletter, for eksempel til Thaier. Jeg synes ikke, det skal være etnisk rabat, men jeg synes, det skal bare være en rabat. Til alle. Det er okay. Det er okay. Og det er også fordi, Thailand er fattigere end Danmark, og de har det sværere på mange måder, så jeg vender mig på et tolerant hånd her. Nej, det var jeg mig ikke om. Det synes jeg ikke. Det er ikke fair. Nej, det synes jeg ikke. Hvordan kan det være? Hvis jeg havde lyst til at tage det i Thailand, så ville jeg også gerne gøre det så billigt som muligt. Du synes ikke, det er i orden? Det er diskriminerende. Nej, det er diskriminerende. Igen er meningerne delt, men de fleste synes dog, at etnisk rabat på flybilletter er diskriminerende. DRC vil nu også melde både Kenya Airways og Rejsehuset til politiet. Men ikke nok med det. I forlængelse af det, så vil jeg da godt opfordre personer, som har betalt for meget for deres billet, til at rette henvendelse til os, så vil vi gerne hjælpe dem med at køre en sag, for de skal selvfølgelig have deres penge tilbage. Hvis du har lyst til at følge den opfordring, så klik ind på vores hjemmeside. Adressen er dr.dk/kontant. Til kontant. Kontant. Og brug magasinet. Kontant. Kontant. Det, jeg siger nu, lyder umiddelbart fuldstændig bizart, men bær over med mig, for det er faktisk temmelig bizart. Vi har lige oplevet et årsskifte, og hvis man ikke skal opleve et til, ja, så er det, for nogen af os i hvert fald, bare om at dø så tidligt på året som muligt. Hvis vi venter til hen på efteråret, risikerer vi nemlig at belaste vores arvinger med en klækkelig ekstra regning fra skattevæsenet. Velkommen til et nyt skatteår for de levende. Og til et nyt skatteår for de døde. Af helt naturlige årsager har afdøde mennesker ikke nogen dybere interesse i, hvordan skatten beregnes af de penge, de nåede at tjene i levende live. Men det kan de afdødes arvinger til gengæld få. Det har 23-årige Mads Bøje Pedersen erfaret, sammen med sin far, Poul Bøje Pedersen. Hej, velkommen til. De blev overrasket, da der en dag dukkede en regning op fra skattevæsenet. I november 2004 døde Mads Bøjes mor Alice. Hun var Poul Bøjes tidligere samlever. Efter dødsfaldet modtog Mads Bøje denne skatteopgørelse fra Københavns Kommune. Her stod, at han skulle betale 22.582 kroner. Mads Bøje overlod skattesagen til sin far, der er uddannet økonom. Man har været igennem en periode, hvor man har oplevet nogle tragiske hændelser i familien og er påvirket af det. I sådan en situation så
er det ikke lige det, man forventer, at det offentlige de kommer sådan og stikker store regninger ud? Altså, min første tanke var, at det måtte jo være en fejl. Det kan simpelthen ikke passe, fordi Alices forhold er jo helt normale for en lønmodtager. Alices normale skatteregnestykke så sådan her ud. I de knap 11 måneder, hun var i live i år 2004, havde hun en skattepligtig indkomst på 284.385 kroner. Hendes skatteprocent var 38,5, og hun nåede at indbetale 104.684 kroner i skat. Efter de almindelige skatteregler betød det, at hun faktisk havde indbetalt 5.241 kroner for meget. Altså det første, jeg gør, det er, at jeg ringer til skatteforvaltningen, sådan at det bliver hverdag igen. Og siger til dem, at der må vist foreligge en fejl. Men de fastholder, at det sådan set er det beløb, der skal betales. Poul Boye Pedersen går på jagt efter en forklaring. Hvordan kan 5.241 kroner, der er betalt for meget skat i levende live, forvandles til en regning på mere end 22.000 kroner, blot på grund af et dødsfald? Den beregning skyldes, at det normale skatteregnskab helt skrottes ved dødsfald og erstattes af reglerne i loven om dødsbobeskatning. Den lov har fastsat, at skatteprocenten er 50 for alle afdøde i mellemperioden fra 1. januar og til dødsdatoen. Derfor betyder reglen, at ekstra skatten stiger, jo længere hen på året dødsfaldet sker. Men i en anden regel står der, at det først er, når ekstraskatten passerer en fastsat grænse, at myndighederne kræver ekstraskatten indbetalt. I år 2004 var grænsen 20.900 kroner. Når man kommer over den her såkaldte bagatelgrænse på 20.900 kroner, så skal man ikke bare betale det, der ligger over grænsen i skat, men man skal betale hele beløbet. Så hvis man altså har en restskat på 20.901 kroner, så koster det 20.901 kroner. Og har man restskat på 20.899 kroner, så kan man ikke betale en øre. Ved dødsfald betyder skattereglerne altså, at de efterladte bliver deltagere i et lotteriagtigt slutspil. Det, der afgør udfaldet af spillet, er den afdødes skattepligtige indkomst, i familien Boyes tilfælde 284.365 kroner, skatteprocenten, der var 38,5, og så den helt tilfældige dødsdato. Som vi hørte, udløste dødsdatoen 26. november en regning på 22.582 kroner til Mads Boye Pedersen. Men hvad hvis Mads Boyes mor var gået bort på en anden dato? Var slutspillet så faldet anderledes ud? En dødsdato en måned tidligere, den 26. oktober, ville have givet en nulløsning og helt have sparet Mads Boye Pedersen for lommesmerter. Det samme havde været tilfældet, hvis dødsfaldet først var sket på den anden side af nytår. Det er altså afgørende, hvornår et dødsfald sker i forhold til årsskiftet. Poul Boye Pedersen og kontant opsøger kontorchef i skat, Carsten Overø. Vi beder om forklaring på, hvorfor reglerne er skruet sammen, så skatteberegningerne forandres ved dødsfald. Man får jo mulighed for at afslutte mange, mange tusind dødsboer meget hurtigt og meget enkelt, uden at skulle genere de efterladte. Det er vel hovedfordelen. Det er nogle enkle regler, og det er nogle lempelige regler for langt de fleste dødsboer. En forenklet sagsbehandling er altså grunden til, at skatteregnskabet er forskelligt for levende og døde. Men hvor nogen slipper for bøvl, så får andre altså en regning. Kontorchef Carsten Overø mener, at familien Boyes sag afslører, at den er galt med lovens beløbsgrænse. Lovens hensigt skulle være at sikre almindelige dødsboer mod at få et skattesmæk. Så har man så nogle få eksempler, der falder uheldigt ud, kan man sige. Måske primært fordi den der beløbsgrænse for, hvornår der er restskat, den lige er kneben nok til at sikre, at alle normale boer undgår restskat, også selvom de afgår ved døden sidst på året. Kontorchefen peger altså på, at den beløbsgrænse, som politikerne har fastsat i loven, er for lav. Men vil Folketinget gøre noget ved det? Poul Boye henvender sig på Christiansborg for at få en forklaring på de lotto-agtige skatteregler. Hvordan det går, vender vi tilbage til. Om der kommer et indbetalingskort eller ej til de efterladte, kan altså afhænge af, hvornår en slægtning går bort. Men her stopper forskelsbehandlingen ikke. Selv i døden er der nemlig forskel på fattig og rig, og for den velhavendes arvinger er risikoen for at få et skattesmæk forsvindende lille. Her handler det faktisk i langt højere grad om, hvor stor skattesjekken fra statskassen bliver.
Vi forestiller os, at Mads Boyes mor ved sin død havde en ledende stilling med en årlig skattepligtig indkomst på 1,4 million og en tilsvarende høj trækprocent på 55. Vi trækker igen dødsdatoen den 26. november, men denne gang bliver resultatet af spillet et helt andet. Girokortet er erstattet af en check på 69.000 kroner. Og checken bliver større, jo nærmere dødsdatoen kommer nytårsaften. Velhavende dødsboer har altså grundlæggende fordel af reglerne for beskatning af den såkaldte mellemperiode. Helt modsat de efterladte til folk med en lavere indkomst og en lavere trækprocent. De risikerer, som vi hørte, at få en skatteregning og må finde sig i, at det offentlige inddrager de penge, som den afdøde havde til gode. Som de 5.241 kroner i familien Boyes sag. Jeg tænker, at hvordan kan man dog lave det? Det er jo helt ud i hampen. Og det er, altså, man har lavet en beskatning, hvor der sådan er en slags omvendt Robin Hood-effekt. Derfor har Poul Boye Pedersen fået en folketingsmand til at stille en række spørgsmål til skatteminister Kristian Jensen om dødsboskattereglerne. I sit svar forklarer ministeren, hvad hensigten er med reglerne. De nye regler blev fastlagt ud fra en hensigt om, at de skulle volde såvel de efterlevende pårørende som skattemyndighederne mindst muligt administrativt besvær. Poul Boye føler, at sønnen har betalt dyrt for at lette skattemyndighedernes arbejde. Der skal madbøvel til at opveje regninger på 25.000 kroner. Altså, det er jo en helt urimelig betragtning, især fordi der er jo ikke noget, der er lettet for boet. Alligevel mener ministeren ikke, at der er anledning til at ændre loven. Det fremgår af et andet svar. Jeg mener, at de gældende regler på området fungerer godt. Jeg har derfor ikke aktuelle planer om at ændre hverken regler, procentsatser eller beløbsgrænser. Jeg er dog indstillet på at se på, om der skulle være behov for at justere dødsboskatteloven ved lejlighed. Skatteministeren freder altså loven i sit skriftlige svar for få uger siden. Kontant opsøger nu ministeren for at høre, om han nu finder lejlighed til at ændre loven, så efterladte efter ganske almindelige dødsboer ikke får uventede skatteregninger, blot fordi et dødsfald sker sidst på året. Hvis det almindelige dødsboer render ind i den form for beskatning, så er der sket en skifte, så der blev noget galt med loven. Men skiftet skyldes jo, at vi har sat skatten ned for alle dem, der er i live. Så forskellen mellem til at sige, den almindelige beskatning og så den dødsbobeskatningen er blevet for stor. Så det tager du fat på? Det tager jeg fat på. Nu lover ministeren altså pludselig, at loven skal justeres. Men hvad så med de skattepenge, der er indbetalt for meget i levende live, men som de efterladte aldrig ser, som de 5.241 kroner i familien Boyes sag? Når man oplever dødsfald, så er det helt andet regelsæt. Og derfor kommer det til at have nogle meget kraftige virkninger. Men det giver nogle problemstillinger, og de problemstillinger vil jeg gerne have kuglegravet, så vi kan få et system, der er mere retfærdigt end det, vi har i dag. Om den kuglegravning betyder ændringer, så skattemyndighederne ikke automatisk beholder overskydende skat, må tiden altså vise. Men hvad med de skattegevinster, som velhavendes efterladte får på grund af dødsboreglerne? Når man vælger at tage en flad skat, så kan man ikke være millimeterretfærdig hele vejen igennem. Og derfor så er der nogle eksempler, hvor også folk, der er velhævende og høje trækprocenter, så får en gevinst ud af at have den her mere flade skat, der ligger på dødsboer. Så det bliver der ikke ændret på? 50% beskatning bliver ved med at være der? Jeg kan ikke sige præcis, hvordan vi skal løse det. Vi skal forsøge at undersøge, hvordan løser vi flest muligt af de problemer, der er. Om efterladte til velhavende fremover beholder deres skattefordel, er altså uvist. For familien Boye er der ikke mulighed for at gøre spillet om. Så vidt den første udgave af Kontant her i 2006.